Ja, fedt altså. Fucking fedt. Der er store drømme på spil, når KarriereKanonen kårer de vindere, som kan blive det nye navn i dansk musik. Vores drøm er jo også på en eller anden måde at komme til at leve af det og komme ud og spille. Hvor jeg gerne vil lave de fedeste sange. Jeg vil gerne røre nogle mennesker. Det er den ultimative drøm i det her. Kom med helt fra starten. Så vi er i en eksperimentel fase. Vi aner ikke, hvem vi er. Okay, ikke for at brag, men at det var første gang. KarriereKanonen. Mandag til fredag i næste uge kl. 20 på DR3.